What's going on YouTube? Så er jeg tilbage med en ny video. I dag skal vi spille lidt Roblox, noget nyt. Jeg skal joine en af mine venner, der hedder Tristan Net. Vi skal spille Whatever Floats Your Boat. Ja. Imens floater den lige. Tristans lille søster er nogle gange irriterende, fordi at hun snakker helt sindssygt. Så vi har lige lukket hende ud fra computerrummet, og så skal vi spille Whatever Float. Og Bøf, Tristan, han ved, jeg har en god båd, så den bruger vi bare. Jeg laver lige den større, Bøf. Ja, jeg er også i gang med at sætte vinduet på nu. Min båd er ved at synke. Hvad? Jeg har puttet for meget væk foran, der skal vægt om bagpå. I må lige undskylde det her. Okay. Og så lidt mere væk derovre. Så! Næsten. Jo. Så tilbage igen, tror jeg. Med en ny båd her. Og jeg har fået min egen båd tilbage. Og Tristan han har lige bygget sin egen båd, og som I kan se min båd big. Det er min, der er bigger. Men det er fordi jeg har bygget meget på den. Bøf han har også lige været lidt længere inde lige nu. Det er fordi jeg er enig med, at Bøffes storebror skulle spille. Sådan der. Så saver jeg den lige. Ej, i. Jeg kan finde ud af at lave den. Åh nej. Nu begynder min båd at gøre det igen. Ødelagt den. Men er du ødelagde den? Nu landede jeg. Så kan jeg få bygget på den. Og jeg kan ikke få bygget på min. Hvor er du, Oliver? Jeg har ikke engang nu ikke engang en af os kan finde dig. Jeg kan finde dig. Du ligger derovre. Og de timer var. Det var så klamt. Vi har nogle der timer, og det er pisseklamt. Men vi timer så. Men jeg havde bare nogle af de timer mod en, hvor man er færdig med det. Sådan der. Nu holder min båd. Håber jeg det. Sådan der. Hvad? Shh. Så tilbage, der var lige en, der talte. Jeg håber, den kan sejle. Det er bare mit største ønske. Det er, at den her båd kan sejle. Åh nej. Der. Og så save bot.
Så er jeg tilbage. Der er lige en, der sidder og taler hele tiden. Jamen, jeg ser 10 stille. Som I kan se min båd. Fandt jeg lige et hul. Sådan der. Nu kan jeg save den. Save bot. Save. Save. Alt kan gå plads. Jeg bliver skudt efter. Hvorfor mig bare? Tristan, du kan godt stoppe. Det er det godt. Hvorfor gør du så så? Det er man ryger i morgen. Det er man Jeg var så fucking sur, bare lige den sige noget nu. snakker ordentligt. Du snakker. Jeg tror du ikke ondt. Jeg skal vise dig, hvad der går ondt. Du stopper eddermame nu her, og så snakker du ordentligt. Du har lige sagt fucking ting 2 gange. Det gør du bare ikke. Er du med? Er du sikker på det? Jeg har så meget lyst til at tage computeren fra dig nu. Hvis du ikke kan finde ud af at forstå, hvad jeg siger til dig, så får du vist udmærket godt, at du spiller. Det ved jeg ikke. Så lad os få bygget videre. Hvordan kommer du så ind i båden? Gør vi også sådan her lige et byggelag her. Der. Der. Skal jeg ikke bare være Der. inde sammen med dig? Ej, det var heldigt det der. Og save bot. Save. Saving. Så Thanks. sætter du der. Vi finder en anden server at spille på. Men du havde heldigvis ikke på. Så lad os se, om vi kan finde en båd. Der. Vi spiller Lucky Block. Nej, det er en tykone. Det gider jeg ikke.
bliver vi det her. Escape a view from. Den har jeg prøvet. Er man kun inde i sådan en her? Nå, hvad? Er man kun inde i en stald? Ikke hele tiden. Nogle gange så var man også. Jeg har nemlig spildt den. Den er mega sjov, synes jeg. Det handler om, at man skal slippe væk fra ham der er nede, fordi det er hans gård. Så skal du så lave parkour-agtigt, og så skal du bare skynde dig væk fra ham. Og det er jeg så mega god til. Nej. Og så skal man lige hoppe. Det handler bare om at skynde sig at komme væk, og du må ikke ramme det gule dernede. Det handler om. Og her, der skal du undvige det der ildagtigt noget. Men når jeg er klar den her, så tror jeg stopper med videoen, og så er jeg færdig. Sådan der. Her der skal man være forsigtig, ellers kan man falde ned. Nej! Jo. Han sagde jo det samme, som man skulle der. Man kan ikke komme op. Man kan ikke komme op, Jo, det kan man godt. Det er deroppe, du skal op. Se, jeg går på nogle tynde rør. Det ser nemt ud, det er det også, men det er bare, når du skal op her, så begynder det sådan. Det er skideirriterende. Den har jeg klaret. Det har jeg jo. Så fucking irriterende. Jeg spiller kun det her for jer. Nej, det er min egen mand. Sådan der. Så lad os se. Hej. Så er jeg tilbage, der er bare nogen, der taler. Vi skal hoppe på krise om mad. Boing. Hoppe over gulerødder. Jeg tror, jeg ved, hvorfor de er dødelige. Fordi, at de er sunde. Alt, der er sundt at gøre, det er jo dødeligt. Som mig, jeg er død. Jeg døde af det. Han er vist gået i sukkerchok. What, jeg har en dæk? What? Prøv at se, man kan se mine knogler. Ej, hvor irriterende. Sådan der. Kål. Jeg hader blomkål. Nu skal jeg hoppe på æggene, tror jeg. Jeg kan ikke helt huske. Det skulle jeg så ikke. Det er knapperne. Knapperne, det skal jeg i hvert fald ikke. Skal jeg prøve at se. Det er det eneste, jeg kan, det er at hoppe på ægget. Jeg skulle i hvert fald ikke hoppe derfra. Så ved vi, hvad der sker. Okay, så er det knapperne, tror jeg. Det er æg.
men må du også gerne højre, tror jeg. Nej, det må man ikke. Jo. Det ved jeg, jeg dør i. Det er spejlæg, det er blommerne. Okay. Jeg er god. Jeg er mega god til det her. Prøv at se, hvad han spiller. Pokémon Go! Du skal bare gå helt ind. Hvad kommer der? Hallo? Nu må jeg jo ikke ramme. Nu skal jeg til en labyrint. Jeg kender godt vejen, tror jeg. Jeg starter altid med at gå herhen. Og du må ikke røre det der udenpå. Hvad er labyrint? Hvad gør den der labyrint på? Den gør på, at du skal finde en rigtig vej. Rigtig vej. For ellers far du vil. Og kan du ikke godt husk, der vi prøve en labyrint? Jeg kan bare ikke finde den vej ud. En gang da fandt jeg tilbage, da jeg spillede den. Så skal jeg lære. Så man kan ikke snyde. Nu finder jeg vejen ud. Hey. Han sidder stadigvæk og spiller Pokémon Go. Er han vild med Pokémon Go, eller hvad? Men jeg er vild med at drukne. Jeg ved. Nej! Og kom frø bare. Ud igen. Jeg er faldet ned i vandet. Hvordan kan jeg drukne i det her lille vand? Prøv at se, der er frøer, der hakker tungen til mig. Der kommer til at lægge en beskrivelse til nemt nede i beskrivelsen. Det er Gulddrengs nye sang, som jeg synes er god. Noget du ikke forstår. Noget du ikke forstår. Oh my god, jeg må ikke engang røre det der græs. Det er korne, så spis. Så lad os se, hvor langt jeg kan nå. Du må heller ikke røre køen. Jeg skal komme forbi. Jeg flygter! Nu er jeg der. Meget logisk, man skal hoppe på en kris for at komme væk. Den der bliver svært, tror jeg. Jeg tror, den der bliver svær. Lad os håbe, at jeg ikke falder ned. Nej! Jeg tror, det bliver inde på videoen, så siger